skorstensventilator fra Jimmy Electronica. Hun fatter en klasse H-motor. Takket være Jimmys teknisk avancerede og patenterede system med intelligent effektkontrol, standser motoren øjeblikkeligt i tilfælde af overbelastning eller unormal absorption, så der undgås uoprettelig skade. Den genstarter automatisk, så snart normale forhold er genoprettet. Motorens enestående køleventilator i metal, der laves af Jimmy, muliggør køling selv med meget høje temperaturer. Jimmy-motoren kræver ingen vedligeholdelse, da den ikke har nogen børster, der kan slides. Det er fordi den udnytter asynkrone roterende magnetfelter, hvilket muliggør sikker drift i hele levetiden, uden behov for vedligeholdelse. Viklingerne er unikke, da de er designet til at kunne modstå høje temperaturer gennem Jimmys innovative og varemærkebeskyttede system, som garanterer stærk modstand mod høj temperatur. Alt dette sker takket være keramikfiberemaljeringen på viklingerne, som ikke kun tillader motoren at køre ved ekstremt høje temperaturer, men også lader motoren selv køle ned som resultat af den direkte termiske udveksling. Med dette system kræver Jimmys motor ingen andre beskyttelsesanordninger, da beskyttelsen virker direkte på motorens viklinger. Den er den eneste på markedet af sin art. Motoren er udstyret med et lydløst lejesystem fra SKF, designet af Jimmy. Det er i stand til at modstå meget høje temperaturer, og det sørger for, at motoren altid er lydløs i drift. Yderligere har Jimmy patenteret et selvsmørende lejesystem, betegnet som højtemperatur lejesmøring. Det er udviklet i samarbejde med afdelingerne for miljøteknik og fysik ved Universitetet i Basel sammen med en anerkendt producent af smørfedt. Jimmy-motoren er påført et specielt fedtlag, hvilket gør den neutral over for enhver vedligeholdelse over tid og garanterer lang levetid for alle bevægelige dele. Et yderligere meget vigtigt element er systemet til reduktion af energiabsorption på 60%, lavenergiabsorptionssystemet. Denne enorme energibesparelse kunne opnås takket være en specifik undersøgelse udført af Jimmy angående rotorens unikke æren design. For at garantere langvarig brug ved høje temperaturer, har Jimmys klasse H-motor pladskomponenter såsom beslag, kondensatorer og forbindelsestik, som alle er anbragt på ydersiden af skorstensventilatoren. Den er beskyttet mod varmekilder ved hjælp af et specielt keramisk fiberkabel, som er modstandsdygtig over for høje temperaturer. Jimmy skorstensventilatoren. Pålidelighed i hjemmet.